Jeg hedder Helen Hørbo, og jeg er Senior Partner Manager i Atradius, hvor jeg har været i 18 år. Jeg har i mange år kreditvurderet virksomheder rundt omkring i verden, i Sydeuropa, Italien, Grækenland, Spanien, også i Rusland og på de mellemøstlige markeder. Og så har jeg også arbejdet meget med den kundevendte del, blandt andet som Key Account Manager. Jeg skal fortælle om kreditforsikring. Kreditforsikring er et værn mod det pludselige, uforudsete tab på en debitor. Lad os prøve at se, hvordan en kreditforsikring fra Atradius spiller ind i forholdet mellem sælger og køber. Her har vi sælger og køber. Sælger leverer nogle varer eller tjenesteydelser til køber, som selvfølgelig skal betale for de her varer eller tjenesteydelser. For at være sikker på at få sin betaling, kontakter sælger Atradius. I Atradius der forsikrer vi porteføljer, det vil sige salg på kredit til for eksempel alle eksportkunder, alle indenlandske kunder eller kunder på udvalgte markeder. Når man som kreditforsikringsselskab indgår i samspillet mellem sælger og køber, altså hvor sælger afdækker sig for tab på sin debitor, så er der rigtig meget dialog mellem os og den virksomhed, som tegner kreditforsikring. Vi drøfter jo samhandlen med hver enkelt debitor. Der er også meget dialog mellem os og vores kunders kunder, dem som vi kalder købere. Og det er der jo, fordi vi taler med dem om deres regnskaber og interviewer dem omkring deres finansielle situation, og det bruger vi til at vurdere deres kreditværdighed. Som kunde i Atradius, der får man en dedikeret account manager. Det er en person hos os, som kender jeres forhold, ved hvilke udfordringer I har på de enkelte markeder. Til den daglige kontakt har vi Atradius kundecenter, og her der kan vores kunder ringe eller skrive ind og få svar på spørgsmål om køberdækning eller forhold, der har påvirket deres køberdækning. Det kan fx være adresse eller registreringsnummer eller andre ting, som afgør, hvorvidt man har fat i den rigtige køber. Vores online-system ServerNet, det giver vores kunder mulighed for hurtigt og nemt at oprette en ansøgning om køberdækning og få svar. Så kan de blandt andet også bruge det til at anmelde skader og til at indberette præmie. Atradius dækker kommercielle risici. Det er, at køber ikke betaler efter 180 dage efter forfald, eller at køber går konkurs eller i betalingsstandsning. I tillæg til de kommercielle risici, så kan vi også afdække de politiske risici. En politisk risiko, det er, når køber ikke kan betale, fordi der for eksempel udbryder krig i hans hjemland. Det kan også være, at han ikke kan betale på grund af transfereringshindringer, naturkatastrofer eller importrestriktioner. Vi udbetaler erstatning 14 dage efter vi har modtaget skadesanmeldelsen. I betaler præmie af den forsikrede omsætning eller saldo, og så betaler I gebyr for vores kreditvurdering og for vores overvågning af jeres kunder. Kreditforsikringen giver vores kunder sikkerhed i budgetteringen. Det er noget nemmere at budgettere, hvad man skal betale i præmie, end hvad man kommer til at tabe på sine debitorer. Når man har en kreditforsikring, så har man også en større sikkerhed i likviditeten, fordi vi jo udbetaler erstatning, hvis køber ikke har betalt. Virksomheder, som bruger kreditforsikring, får en forbedret debitorbonitet. Det gør de, fordi alle potentielle kunder bliver kreditvurderet. Dermed ledes salgsindsatsen hen mod de kreditværdige kunder i markedet. Kreditpolitikken bliver også styrket, fordi sælgerne de kender forudsætningerne for at få en køberdækning. De ved, hvad det er, Atradius lægger vægt på, og på den måde kan de stille de rigtige spørgsmål til deres kunder. Det kunne for eksempel være, hvornår kan vi få dit seneste regnskab, eller hvad er egentlig jeres officielle registreringsnummer? Hvis din virksomhed har forsikret sig mod tab på debitorer, så står du også stærkere i dialogen med din bank. Med en kreditforsikring, så har man budgetsikkerhed, og man har likviditetssikring, og så sikrer man sig, at salgsindsatsen den bliver rettet mod de kunder, som er kreditværdige. Du kan læse mere om kreditforsikring på hjemmesiden, og så er du meget velkommen til at kontakte os.